Handmaster tilbage i kørestol. Mastercare har udviklet Handmasteren, som er glat på ydersiden og har en inderside med friktion på, sådan at handsken bliver, hvor den skal. Louise, hun har sat sig her i en lidt fremadrykket position. Det vi gerne vil, når vi skal have rykket hende tilbage, det er, at vi skal have hende til at læne sig lidt frem. Kan vi læne lidt til siden, sådan at vi kan få handsken ind under den ene balle her. Så kan vi skubbe tilbage på den ene side, og så skifter vi hånd og glidet ind under den anden og glider tilbage. På den måde så kan man lave små justeringer i forhold til sidestillingen forholdsvis nemt, og den kan jo folde sammen, så kan man have den i lommen eller i en skuffe, så den er lige til at gå til. For at se flere videoer eller få rådgivning om produkter, undervisning eller forflytning generelt, gå ind på mastercare.dk eller ring. Vi er klar til at hjælpe dig.